kan I så se en dressurhest, eller man kan bare bruge som en dressur og en springerhest, men jeg bruger det som en springer, og hun hedder Ronja, hun er 6 år gammel, og Lærke ejer hende. Så vi kommer til næste hest. Det her er Starlet. Hun er 7 år gammel. Og Lærke ejer hende. Det her er Honey. Hun er 6 år gammel. Lærke ejer hende. Det her er Bille. Han er nordbakker. Han er 3 år gammel. Og Malu ejer ham. Det her er Tvebak. Altså frøken Tvebak. Hun er også 3 år gammel. Og Malu ejer hende. Ja. Det her, det er Luna. Hun er en Shetlands pony, og Malu ejer hende. Pause lige lidt. Der. Det her er en Duea. Hun er en travhest, og Agnes ejer hende. Det her er Condi. Hun er 6 år gammel, og og Olivia ejer hende. Og Rasmus Nandria ejer hende. Har jeg sagt det? Jo, jeg har sagt. Det her er det Carlos. Han er hvid og sort. Nu har han bare lidt dækken på, men jeg tror, at man godt kan se ham her. Han er 6 år gammel, og Ivar ejer ham. Og han er en dressurhest. Det her er Felicia. Hun er nordbakker. Hun kan bruges til alt muligt, selv til trækning og dressur og spring og sådan noget. Hun er 3 år gammel, og Ivar ejer hende. Det her, det er Stella. Hun er 3 år gammel. Hun er en islandsk pony, og Ivar ejer hende. Det her, det er Daniel. Han er 4 år gammel, og Agnes ejer ham. Det her er Poppy. Han er 6 år gammel og er en springer. Og han er 6 år gammel. Det her, det er Pony.